Demonstranter ventes på gaden i protest mod weekendens Formel 1-løb i landet. Demonstranterne kastede med benzinbomber, og politiet brugte tåregas i går. Samtidig er datteren til den danske sultestrejkende demokratiforkæmper Abdulhadi Al-Khawaja igen blevet løsladt. Zainab Al-Khawaja blev kortvarigt anholdt, efter hun forsøgte at besøge sin sultestrejkende far på det militære hospital, hvor han er indlagt. Det skriver dansk beregnerens anden datter, Mariam Al-Khawaja, på Twitter. Ifølge datteren har han bedt om at se sin advokat for at skrive sit testamente. Det sker efter han i går meddelte, at han er stoppet med at drikke vand. The next 24 hours will be critical. We currently don't have any news about him, as he was talking to my mother and giving her his messages that he wanted her to tell people. The phone line was cut off. Det falder sammen med den stigende uro op til weekendens omstridte Formel 1-løb i landet. 10.000 aktivister gik i går på gaden med kravet om, at løbet bliver aflyst. Det her er politiets brugte tåregasgranater, som demonstranterne samler op. Det vidner om dagens omfattende sammenstød mellem kampklædt politi og maskerede demonstranter. I dag er der rapporter om et stort sikkerhedsopbud på gaden i Bahrain. Styret synes fast besluttet på at gennemføre søndagens motorløb, og Formel 1-bossen Bernie Ecclestone siger, at han ikke vil aflyse, og at uroen ikke har noget med løbet at gøre. Imens fortsætter Al-Khawaja sin sultestrejke, der nu har varet i 73 døgn. Det danske udenrigsministerium arbejder på højtryk i en af de største diplomatiske offensiver nogensinde i et forsøg på at få Al-Khawaja udleveret. Og lige nu er der bekymrede miner, fordi den danske ambassadør er blevet nægtet adgang til dansk beregneren i den seneste uge. Det er så kontroversielt, fordi hele verdens øjne vil blive rettet på Bahrain i morgen, når det her løb det for alvor skydes i gang. Den her begivenhed, den begyndte sådan set i går, løb over tre døgn dage, men det helt store løb, det er altså i morgen. Og det falder så næsten sammen med en appeldomstol, der skal afgøre, om den danske statsborger Al-Khawaja, han muligvis kan løslades. Det sker nemlig på mandag, altså dagen efter det her løb. Så verdens øjne er i forvejen rettet mod Bahrain, blandt andet på grund af den sultestrækkende danske statsborger. Og nu er der så mange i Bahrain, som er på gaden, som udnytter det momentum, der er i forhold til den opmærksomhed, der er på Bahrain i forbindelse med det her Formel 1-løb. Og til EU, den tyske og den franske indenrigsminister har appelleret til det danske EU-formandskab om at genindføre grænsekontrollen i Schengen-landene. Forslaget skal gøre det muligt for de enkelte Schengen-lande at